Hello, Tlawachil Farmajapunga, aka Big Monster. Manipong imisafeni Big Monster record to Metapo. This imisak mangani sa kumitapaka, mangani siya matsatapaka. The report of Atlantis with the Rajanaguraka and Sionism report of the many Mrs. Almaput, this Apostle Nagura. It was in Nicobilai. This 2003 den Makki musiikhøjskole det er en sådan begrænset konkurrence. Det er så gengående det emission er slags bare der netop der gælder om begrænset betim den er om begrænset eller begrænset begrænset det er 5 millioner men i linje bare så kan det tage ned i vigtigere så det man når var på nummer ungdomsklub Islami Sylivunga, der Sylivunga var det emission af det bare. Så det musik det er kan dem det sakomit tapka bisutilo Big Monster record til det specielt det som kan se mig i det Brasil subscribers det skal se mig. Det er også lidt træt på det. iTunes kan man ikke Spotify kan man ikke så personligt det sagtens sinak alt kommer bare det så jeg er Misen aka Big Monster. Bye.